Hola, ¿qué hay? Hola, bienvenida a Cuba. Gracias. Nu går vi hen og ser Hemingways bar her, hvor han har siddet og drukket sin øl. Og det var, gjorde han jo to steder herovre. Plus han boede på et hotel herovre, hvor han drak rimelig meget. Hemingway, der er en statue inde ved baren, hvor han står. Og fordi han kunne bedre mærke, hvornår han skulle gå hjem, når han stod op og drak. Llego a Puerto, voy para Marcané.